Hej så folkens, det er Flødebollen her, og i dag skal vi spille et spil, der bare simpelthen hedder Parkour. Så lad os komme i gang. Nej, jeg vil ikke. Skal jeg røre dem? Nej, jeg skal ikke røre dem. Prøver godt nok at sælge en masse ting, dem her. Nej, jeg vil ikke. Har vi egentlig spillet det her før? Eller har jeg set en spille det? Nej, jeg vil ikke. Hold så op med det der. Så er det godt, man ikke har nogen Robux. Nej, jeg vil ikke. Jeg vil slet ikke give noget til den pris der. Kan man bruge tricket? Det kan man. Eller kan man? Nej, man kan ikke. Det var ikke den. Det var heller ikke den. Så ved vi, det er den venstre. Ud fra logikken, så burde det være den højre, og så burde det være midten. Det er det så ikke, så er det enten venstre eller højre. Er det så venstre igen? Det er det ikke. Kanken. Så er det højre. Nej. Er det fordi, jeg er forvirret, hvilken vej jeg skal? Så er det højre, jeg har sagt. Og så er det midten. Nej. Er det så venstre? Det var det svarme. Så går vi videre. Da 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 bang. Jeg skal jo ligesom op på dem der. Hvordan gør jeg det? Der er ligesom en skal den her vej. Der må
er nemlig lidt højere til loftet derovre. Godt. Godt, jeg koncentrerede mig lige en gang. Fordi den var faktisk lidt svær. Fordi man ramte loftet hele tiden. Og så skal vi spawne en bil. Jeg tror ikke, jeg har prøvet den her før, men jeg er ret sikker på, at jeg har set. Jeg tror, det var en mandig el. Spille den. Eller var det Kongin? Ah, vi prøver en gang til. Jeg har i hvert fald set en eller anden YouTuber spille den her. Og jeg har vist ikke selv spillet den. Ej. Sådan der. Eller skulle vi? Nej, vi skulle ikke. 27, det var et stort checkpoint. Så. Og det virker ikke, vi sidder bare fast. Og det virker heller ikke. Nå. Jamen jeg vil sige tak, fordi I så videoen. Smid meget gerne like, smid meget gerne en kommentar. Del meget gerne med venner, bekendte og familie. Og husk at abonnere og subscribe for fremtidig indhold på min kanal. Og så ses vi bare i næste video. Farvel, folkens.